Så har jeg været i bad også. Jeg forsøger at komme i seng og se Netflix. Ved du, hele tiden noget, jeg skal lave, men nu er jeg så færdig snart. Skal jeg lige uploade det her. Men jeg bliver nødt til at gå i bad, komme i bad, når jeg trænger til det. Så i morgen er jeg sikkert bare enormt søvndrukken. Det er bedre, jeg gør nu. Inden jeg stopper i morgen og sover kl. 2-3 nat. Men klokken er så også 6 nu, jeg kommer jo aldrig videre der. Jeg kommer jo aldrig videre med det der Star Trek, jo. Jeg har set en på få dage. Og så ganske lyderen her på 6:30. Oh, jeg er ved at sparke det der ned på gulvet her. Jeg er ved at snuble mit lagen her. Det er så rimelig dårligt, fordi jeg er træt nu. Skal jeg så altså passe på, fordi man kan godt styre det om der på sådan en mærkelig måde. Jeg er ved at snuble mit lagen. Der er mange ældre mennesker, de falder i deres hjem og kommer til skade. Jeg kan falde på en uheldig måde lige ned i hjørnet på mit sofabord. Så. Spids lige på knogle, bræk en ribben eller noget andet sving. Bræk håndled. Jeg er jo stadig over 95, så falder jeg meget tungt. Så og der kom 2.000 kroner udvendt i går. Det var der gemt penge og skal bare videre til morgen. Videre frem til weekenden. Så bare en kort video, fordi jeg var altså gerne i seng nu. Nu har jeg prøvet og forsøgt at komme i seng hele dagen.